ægteskab og sådan noget. Så meget vigtigt, at man står og holder lidt over hinanden. Ja. Du skal ikke stjæle en kende. Og Clifford kan ikke huske det, så du falder bare ind, Clifford, når jeg nu går i gang. Det jeg skal bede jer om, Clifford brummer. Det jeg skal bede jer om, det er, at I lægger vældig godt mærke til teksten. Læg mærke til dybden i det. Fornem den kulturelle vinkel og historiens sus, når Clifford og jeg nu synger den her sang. Og I har lige tonen, Clifford. En bil er en sejlbåd med hjul. Har den hjul, er det også en cykel. Jeg glæder mig sådan til jul, for det er sådan en dejlig tid. Og nu tror jeg, sangen er slut, og det er den ikke! Men vi er ikke helt færdige. Nej, vi er ikke helt færdige. Vi er ikke helt færdige. Selvom arveprins Knud ikke er her, så er der så mange af jer, der har nogle af hans karakteristika, så vi tager den en gang til. Og de af jer, som var i stand til at forstå dybden af teksten her, måske endda huske den, må meget gerne synge med. Og de resterende 30 af jer, I må meget gerne slå takten i bordet, mens jeg synger den her en gang til. Og 1, 2, 3, en bil. Og nu tror jeg, at sangen er slut, og det er det ikke! Jeg er ikke virkelig.